Er du klar? Jeg er klar. Score et mål eller redde på stregen? Redde på stregen. Liverpool eller Manchester United? Ingen af dem. Hvem så? Barcelona. Daniel Akker eller Per Nielsen? Daniel Akker, fordi han er venstreben. Rihanna eller Dua Lipa? Rihanna. Premier League eller La Liga? Premier League. Speedbåd eller kajak? Speedbåd. Er det ikke overvurderet? Det er godt husket. Det er en god reference. Game of Thrones eller The Last of Us? Jeg har ikke set nogen af dem. Hvad så? Hvad kører der på skærmen? Det er længst, jeg synes. Friends måske. Friends. Okay, den her er svær måske. Lyngby Stadion pølse eller en currywurst? Lyngby Stadion pølse. Copa Mundial eller Adidas Predator? Copa Mundial. Tak.